Thomas, en 3-1 sejr og 3 point. Hvad var det for en kamp, det her? Jamen, det var en kamp, som hvor der var sådan flere ting i det. Jeg synes, jeg er meget tilfreds med vores bounce-back-mentalitet, som også er undervejs i kamp, og ikke bare, hvis man tabte en kamp, og man skal slå hårdt tilbage, men også, når man kommer bagud, vender det lynhurtigt på hovedet til 2-1. Hvad hedder det? Så det er jeg rigtig tilfreds med, at vi kan det. Derfra, jeg synes, det rent faktisk, vi kontrollerer kampen. Jeg kan godt tænke mig, at det bliver lidt bedre bold, men kontrollerer den fornuftigt, holder rimelig lang pasning af holdet. Og ikke mindst vores pres, både lavt og højt, er ekstremt tilfreds med. Og det var en af nøglerne, vi snakkede om inden, at det skal vi være rigtig dygtige til. Men også en lidt rodet kamp, det kan vel heller ikke rigtig tilfredsstille dig? Nej, jeg er enig i, at det var en rodet kamp, hvor at, eller ikke en rodet kamp, men der var momenter, hvor det gik lidt frem og tilbage. Og jeg kan godt tænke mig længere perioder, hvor vi holder lidt bedre og lidt mere fast i bolden. Men generelt i forhold til, hvor meget vi giver væk, og vi vinder en 3-1 sejr, som er fuldt tjent, så er jeg tilfreds. Det skal man huske. Det er et tæt kampprogram. Vi har fået 6 point i første 2, og nu har vi en tredje kamp på 8 dage her på mandag, så det skal vi også være klar til. Så er den europæiske deltagelse også sikret. Det må vel også være glædeligt? Jo, det er rart. Ingen tvivl om det. Det betyder selvfølgelig noget, men det allervigtigste er, at vi når vores sæsonmål. Og der er vi også et skridt tættere på i dag. Så vi er glade for sejren, men det eneste fokus, vi har nu, det er at gøre os klar, hvile, se frem mod kampen mandag, og så tager vi altså til Midtjylland for at slå.